Meget, meget. Altså procentvis, ja. Men de kommer... De steg 15% i dag, men når man... Frederik? Har du din telefon på dig? Hvis du godt er, at Philip han har lavet den der Savage Love, til TikTok? Nej, hvad så? Må jeg se. Ja, nej. Kan du komme med, Kasper? Okay. Vi skal have det der, Kasper. Det skal det gruppe til den. Det er sjovt. Ja. Nej. Hvor mange klær har lige købt Stone Island for 1,4? Hvad skete der med Alexander? Er han helt stoppet med at spille Siege igen, eller hvad? Jeg synes kun lige, han var inde et par gange, og så... Han fandt ud af, at han ikke kunne spille med os nogensinde. Nej, så fik vi ikke spille med ham. I hvert fald ikke var nogen, der gad spille med ham. Nå, jeg vil gerne. Ja, kan I sige det til ham? Kan vi ikke spille til ham? Ronny vil gerne. Han spiller alligevel også bedre end dig, så du vil jo gerne carries. Ah, okay. Hold kæft, din hej. Hvad fanden var det for en grin, det der? Jeg var bare tæt på at dø, Frederik. Nå, okay. Nå, er vi enige om, vi har ikke lavet alle de der midthuller der? Det gider vi ikke. Vi gider ikke hullerne der. Tak. Hvad laver du, Mathias? Der bliver lukket der. Der bliver lukket der, Philip. Okay, jamen bare overrule mit crazy. Jeg tror bare, at jeg sætter sgu lige en væg op her. Bup, så kan jeg holde herinde fra. Jeg havde alt for mange væg sidst. Jeg aner ikke, hvad jeg har tænkt mig, men det er okay. Jeg kunne måske bare sætte til mute, og skulle du have lov til at selv at gøre det. Hold lige kæft! Ja. Okay. Fair nok. Godt du igen i hvert fald. Jeg tror, det går hurtigt. Ja, det gik mega hurtigt. Ja, de er allerede... Jeg har allerede åbnet en af dem. Ja, de har allerede åbnet en af to af dem. De er fucking så. Og den er meget. Iron Fist lyder som en rigtig dårlig pornofilm, faktisk. Enemy drone is moving into position for scan. Så hvad sker der? De står ude på. De kommer på nordøst. Nå ja, dem ville jeg jo kunne skyde på, Mathias, men nej. Åh, de vil gerne ind herovre. Jeg har vinduet, Philip. Ja. Hvis den der... Fik en eller anden godt fylder. Ja, prøv at holde vinklen her. Ja, vi er presset over fra den anden side også. Jeg har brug for en anden, der holder vinduet bag mig. Det kan jeg ikke, de prøver at gå ind bagved nu. Gennem tier room. Ja. Fake stats. Asher herovre ved mig. Kan jeg gå fra dig, Philip? De begge to er herovre ved mig. Ja, der er to. De kommer her nu. Drum, taget kameraet. Ja, vi har to på... Der er en derude. Har ikke okay. Nogen brugbare kameraer. Jeg bliver skudt for... Vinkler. Er det igennem Dragon eller hvad? Ser jeg, Mathias, du så mig? Jeg sad bare midt Dragon og bare... Nej. Hvor er det heldigt, han lige får sig dukket ned der.
Nå. Philip, er det fordi du har tænkt dig at sidde pisse dybt ind i rummet, eller hvad? Jeg sad pisse dybt ind i rummet, jeg sad pisse godt. Jamen er det fordi, du kan sidde mere dybt der i rummet, og så vil du skyde jagt ud på balkonen, eller hvad? Ja, fordi hvis jeg bare laver et lille hul eller to, så det er sådan et, du ikke rigtig ser, og der kan jeg bare ligge. Det vil sige, når de står derude og kukkelure, så er det bare... Okay. Jeg kan godt sætte den af Rooney op, hvis du vil have det, sådan, så de ikke bare løber igennem os. Det må du gerne. Ja, det er fint. Det er bare i stedet for, at du overruler mig bare sådan lige. Jeg bliver ked af det, altså. Jeg bliver... Secure the area. Keep the bombs protected. Udenfor, jeg føler mig, at jeg bliver trådt på mig. Jeg kan ikke lide det. Man skal ikke lukke mellem dragon og drumstick. Kan jeg melde mig til det der og træde på Philip, eller...? Næh. Altså, det er... Det hedder Stomp, men det er noget andet. Okay, wow. Be advised, a bomb location has been compromised. Be advised, Op 4 has found a bomb. Controlling razor wire. Okay, hvorfor jeg bare... hvorfor jeg bare skudt nogen? 10 seconds remaining. Nå, Aroni, oversæt din gadget, inden du bliver plukket i hovedet. 5 seconds to insertion. Bomb located by Op 4. Is on. Deploying, razor wire. Ej. Vi skal ikke have nogen Aroni på vinduet herovre. Okay. Nope. Skal vi gemme en til den væg over ved dig, Philip? God idé. Gør det. Er det derude? Ja, fuck. Det er... kommer herover på mig nu. De er lige kørt twist-tronen ind. Jeg skal have mute herover. Mute herover. Ja, jeg kan ikke flytte den nu. Ja. Der bliver jeg åbnet. Ja. Ja, der kommer herover fra nu. Dragon. Der kommer i hvert fald to. Der kommer også en ass fra drum. Ah, men for helvede! Jeg har bomben. Jeg har bomben herovre, drenge. Oh my god. Ja. Der er en på B, Philip. Eller bold. Ah, ja. B på mig, på bomben. Han har ikke diffuseren. Han downer. Lå herovre. Ash kommer nu. Kommer nu. Går ned under. Omkring trappen nu. Godt, Frederik. Sorry, bold. Jamen, det er fair nok. Jeg er i gang med noget. Ja, det er fint, det er fint. Du sagde, at du er super. Behøver vi ikke at træde ned i det, vel? Godt så. Det er fint, bold! Ej, okay, slap af. Jeg ved sgu ikke rigtig her, hvordan det skal tage. Fuck, mand, hvor jeg bare sked på, hvad hedder han, Lion. Der er 7. Nå, okay. Jeg havde 7 skud tilbage, så reloader jeg. Mens jeg reloader, kan han ikke ramme mig. Så hipfire jeg ham lige skallen. Philip, må jeg få en af dine Aronis? Ej, Frederik, det var... Ved du, hvad det gode Frederik er ved en Tesla? Det er, at der er videokamera i, som overvåger. Hvorhenne, hvad hedder det, Mathias, hvor du har den? Inde på vinduet her i Geisha. Nå, ja. Så bliver det lidt nemmere for mig at holde det herinde, så. Ja. No problemer. Den har 8, så sidder overalt på forhånd og bagved det. Og så er det, så så hvis der er nogen, der går ind foran, eller den kan se, at der kommer nogen, så hvad hedder det, begynder den op til. Så sidder der en harddisk inde i bilen, som så optager. Der skal bare en masse voksenfilm ind på den harddisk, det kan jeg godt sige dig. Så var det en, der var langsomst. Nå, jeg holder, jeg forsøger at holde her. Jeg tror, man er for mig lige nu. Jeg går på det. Så er der med Geisha. Det er altså Geisha, og ikke Geisha. Ind på vinduet. Alt den derude af.
To vinduer åbne. De ved, jeg sidder her. De er på østsiden lige nu. De har lige åbnet noget. Prøver at holde drum. Jeg bliver presset, Kasper. Deres legation. Ja, jeg bliver presset. Hvor fanden er du henne, Kasper? Du sidder herude. Det her kamera, hvis han presser frem, Kasper. Der er en nedenunder. Så modsat der. Oh fuck! One friendly remaining. The bomb diffuser has been successfully deployed. Kom på den, Kasper. Mission failed. All friendlies have been neutralized. Hold vi jeg skulle ikke særlig godt det der, mand. Jeg skulle have bedt om Kaspers hjælp noget før. Der var jeg for passiv. Jeg synes heller ikke, det er så nemt sagt at holde. Finere, nej, finere, ikke længere. Det var nemmere vinder, før i hvert fald. Ja, hvis man vinder gunfights, er det finere. De er... Hvor fanden er de henne? De øver os på nogen af det. Ja. It's the most wonderful time of the year. Nej. Hattrick. Hvorfor smager vi skal på grund af alene sweat? Need to use your drone to locate a bomb. Her er trusselen, garanteret. Der var en af spillerne, der fik konstateret coronasmitte. Ja. Med kamp. BT. Nej. Kitchen? Måske? Hannibal, bagved dig. De er ikke dernede. Det er ikke kitchen. Jeg vil lade bomben og pointene. Var det interessant, ikke? Ah, der er en øverst over kitchen, sidder der en i sydvestlig hjørne. Jeg kommer ikke Kasper lige nu. Skal jeg åbne op der, Kasper? Ja, bare tag den her. Breach deployed! Jægger ovenpå på det gamle site. Pas HP. Den gør ondt. Han bliver smidt dragon. Philip, jeg tror han kan kigge direkte ovenover dig. Kigger han mod dragon, eller hvad siger du? Han er den nordvestlige side ovenpå. Ja, flot. Han tager mig så der. Hold kæft, mand. Godt. Der er kun én drone lige nu. Der er ikke nogen lige inde i drum. Okay, så Kasper. Jeg tror ikke, der er nogen, der er i geisha. Nej. Der er bevægelse deroppe. Han lever nok. Concussion! Spreading impact! All set to blow attack. All set. Oh,
Okay, han sidder bag bomben. Sidder stadigvæk. Dyb køkken, dyb køkken, Philip. Ja. Så gemme mig. Så går du på nogen på, Frederik, hvis det er. Nej. Nej, bare hvis du skynder dig. Skud ned fra. Kasper. Ja, men han skulle ligesom vide, om der er en ovenpå i forhold til mig. Okay, to, begge to køkken. Så er der hot drop fra en. 10 seconds remaining. Sydvest i hjørnet. Ej, det mener du ikke. 10 seconds. Fuck, jeg fucking lagger nu, man. The diffuser is now secured. 5 seconds 3, left. 2, 1. Hvad sker der, Kasper? Dine penge er da fint. Seriøst. Lige da Frederik han samlede mig op. Jeg har ikke kunne... Lige nu der står de også og hopper rundt på min skærm. What? Jeg ved ikke, hvad der sker lige nu. Jeg synes bare, mit net det begyndte at blive rigtig ustabilt igen. Spiller du på en kablet forbindelse eller? Nej, det kan jeg ikke. Kan du ikke? Nej. Han, Kasper, valgte at bosætte sig som muligt. Hvorfor kan du ikke det? Vi har ikke kabler her, så... Det er et kabelløst hus. Der findes ikke kabler. Nej. Nej. Kører du mesh, nej, wifi, eller kører du bare almindelige router? En almindelig router fra Hyper. Så den billigste router. Ja. Jeg skal bare lige vente til, at jeg skal ud og have mig noget ordentlig voksenløn her, når jeg er færdig, og så køber jeg en ordentlig router i stedet for. Ja, køb noget mesh wifi. Ja, det overvejer jeg også. Der er lige kommet, hvad hedder det, version 6, så du kan få nogle version 5 billigt, som også er fine. Ja. Men er der noget, der er til at betale, eller? Ja, Google er meget fint i forhold til, at du skal have noget, der lige til, sådan, til at dække, men altså, hvor, det kommer an på, hvor mange kvadratmeter, I skal dække. I princippet er det jo kun 86 kvadratmeter. Der er bare en ordentlig tyk mursten, isolering, mursten, væg. Ja, imellem, eller hvad? En ydermur. Ja. Sidder den nede op, Frederik. Hej, Frederik! Jeg har et mirror window på. Der er en for B-bomben lige nu. Nej, hvorfor er det irriterende? Der er mute på. Ja, der er, jeg kan ikke se. Nå, den, ja. Der ligger en lige bag trappen. Han ligger ned. Tak. Ja, du har en inde på side mod vest. Hvor den sidste var nede nonner. Ja, Rony var oven over på den anden side derovre. Hvor er bomben hen? Hvor ligger derovre. Hun er endnu, hun er lige foran mig. Wow! Oh, thank god, man. Hvad skete der lige, Kasper? Du gider ikke på mig vel, Ronny. Ej, du er sindssygt potato wave, man. Jeg var sådan, den har du, Kasper, den der, ja. Overhovedet ikke. Jeg lå ned. Det der var igen et klassisk eksempel, hvordan man ikke skal bruge Jacob. Man skal ikke begynde at scanne. Fordi ej, så fordi flytter så de sig. Så løber væk. Ja, nej, lige fordi præcis. Det er det, jeg siger. Så flytter de sig bare, og så er de bare sådan lidt, okay, så kan jeg jo bare slet ikke bruge det til noget, fordi så står de jo ikke lige nøjagtigt der, hvor jeg tænker, at jeg skal skyde dem. Nemlig. Så jeg kigger bare efter bare fodsporene, og så ser jeg, hvor de er gået hen, og hvor de så stopper hen. Og så lige når jeg kigger ned i gulvet efter fodsporene, så skyder de mig i hovedet, fordi jeg ikke kiggede op. Det går også, Ronny. Ja, det var skidt. Ja.
drone has located a bomb. Nå, kom på mit level. Hvor fanden fik du den, mand? Men Ronny, jeg vil sige, med en KD på 0,7 og en win rate på 38, så kan jeg se, at du har virkelig knækket koden. Jeg kan se her, at... Altså, win rate, det er jo bare, det er jo bare at spille sammen med jer, Torsa. Wow, jeg har ikke fået meget ud af. Nej, det får vi andre heller ikke specielt meget ud af med dig. Så altså, min win rate, den er højere, jeg siger det bare. Det er min fandme også. Så sige hvad du vil, men jeg har en win rate på. Jeg har kun spillet med jer. Jeg har en win rate på 50%. Ja, hvad var min? For min 38. Honey, 38. Det var sgu da godt. Nej, det er det ikke. Oh shit. Oh shit. Nå, jeg går på. Du er alene, Ronny. Jamen se, jeg er altid alene. Der er aldrig nogen, der kommer med. Nej, du går også bare for dig selv. Okay, jeg tror også, der er nogen her. Ja, godt film, tak for det. Okay, var det ham, var det ham bedst? Ja. Jeg har downet en inde på side. Jeg fik en ned igennem. Åh, oh, shit, Aruni. Godt, drenge, mand. Åh, oh, jeg stjal en eller andens kill der, gør ikke? Nej, det gør ikke. Never mind. Nej. Det tror jeg gjorde. Hun nåede lige at dræbe mig der, og så ligger bandet lige der til din venstre. Ja. Åh, oh, du skulle lige til det. Ja, jeg forstår det, mand. Kasper, selvfølgelig er jeg klar til at svinge, mand. Har du set mig, mand? Okay, Ronny. Google Wi-Fi Mesh 3-pakke. Den koster 2.349. Mm. Og hvis du opgraderer til Wi-Fi 6, fra Netgear... Jamen, i bund og grund så, hvad hedder det, den forstærkede signal, men især både Google og så er den der hedder Netgear Orbi, giver dig ret, hvad hedder det, stabil signal. Det vil sige, du har ikke alle de her udfald på routeren og sådan noget. Men altså nogle gange, Kasper, genstarter du nogen sådan din router, eller hvad? Yeah. Nej, det gør du ikke. Det kan også godt hjælpe på det en gang imellem, hvis det driller. Nå, der er noget, der driller. Vi kører den igen. Men altså, hvis man bare bruger en lejlighed, så har man ikke brug for sådan noget mesh wifi. Det er mere, hvis der er, hvad hedder det... Ja, lidt mærkeligt. Til Nero. 5 seconds to go. Mira. Proceed to bomb location. Det er så lovende på, det er helt sikkert. Nej, men de kører Kate. De kører Kate. Og de kører også Aruni. De kører din car så langt. Nej, men fik en eller anden. Det var okay. Nå, de er lovende på. Ej, hvorfor kan jeg ikke få lov til at gå igennem? Åh, tak for det, Kasper. Der er nogen, der kommer med mig og vognen på. Yep, ja, jeg er heroppe. Fedt, mand. Nå, så vil du gerne mig. Så vil du gerne mig på leje. Nå, det er mig, så er der ikke nogen, der gider. Nej. Det vil du så tænke over. Lad os prøve at spørge op, Vicky. Skat dem, Pelle. Rose at. Ah, han stikker. Ja. Hvad? Så bag barn derovre. Jeg har det, har med ham. Godt, Philip. Se, Ronny, hvor godt det er at pinge folk. Kill him out!
nedefra, mand. Jeg kan løbe på side. Kommer lige en drone på backstairs. Så bliver der en vandrende. Jeg har en her. Side. Jeg kan ikke se hende, mand. Kom over der. Ah! Begge hende. Jesus Christ, hun var svært. Jeg er sådan, jeg kan synes ikke se hende, jeg kan bare høre hende. Jeg bare går bare leder. Bare sådan, hvor fuck er du? Der. Åh, det er også heldigt. Nej, kalkuleret, Kasper. Ja, yeah, minimum. Du kunne høre metallet, altså det er bare... Ikke? For at skræmme hende lige til at starte med. Lige og precisely. Men Ronny... Så du det? Takker for dit bidrag. Ja. Så du det, Ronny? Hvad der skete, da du... Scanner? Det gjorde mig, at Philip kunne gå og skyde hende. Skyde ham. Ronny, jeg synes, du blev så stille. Nej, men det er jo bare fordi... Jamen, det er bare... Læsjen i stedet for. Det er lige det, jeg kan ikke helt lige finde ud af, om han er enig eller... Nej, men nu tager han en Monty, og så... Spawnpeaker han, og får 2 kills for det. Monty er da sindssygt, mand. Ja, ja. Også det. Godt nok hissigt. Fedt, mand. Åbner du dig igen, Peter? Mathias... Nå, nej, det har vi jo. Okay. Ja, jeg fik alligevel ikke nogen på det, så... Tak. Tak for hjælpen. Det var... Det ej, hvor jeg lækker igen lige nu. Nej, det her det nemlig ikke. Så har vi en kæft. Der ligger Dragon. Fik der shock drone. Så er det flere. De har ikke flere shock drone længe. Jeg tror, der kommer nogen west. Igen. Ja, west. Wild Wild West. Balkongen. Jo, helt klart vest. Den er overlåen. Primært herover. Jeg har ved... Der på. Sidder en claim over her, dreng. Tænk 4. Og det er jo dig, Frederik. Frederik, jeg tror, du har nogen omkring drum. Det er den, jeg prøver på at tage med min... Jeg løber mig til den. Diffuseren ligger nedenunder. Okay. De har diffuseren. De har diffuseren igen. Der er en derude, Frederik. Jeg trækker mig lige her en gang. Min tid skynder over dig, Frederik. Dude. Ja, hun kan ikke se mig, hun er heldig. Okay, vi har en lige her, Kasper, på ping 5. Hun går lige over ved barbwiren. Ja, okay. Kasper, hjælp. Du ved ikke, vi har... Ja. Diffuseren ligger herude nu. Anden, Kasper. Vest, din vestside, sydvestside. Vi kommer over til Kasper. Mathias, nu. Jo. Okay, træk dig, Frederik, hvis du kan trække dig over til de to andre, vi har bomben herovre. Okay. Jeg prøver at have main stairs, Mathias, bag dig. Så du det potato AM, Philip? Nej, jeg så på camps. Oh. Op 4, last operator standing. Han er lige rappellet ind på... Kommer her nu. Nordøst. Ja, Mathias derovre. Rotere over. Også dig, Frederik. Pissegodt, det er der ikke. Og så ruller jeg dig lige, Philip, hva? Jeg ruller dig. At du får mig lige til sidst, ikke hva'? Ja. Hvad? Ej, det er droner, det der. Ah, okay, en assist. En assist. Ja, en assist, og så er det droner for resten. Ja. Wow. Jamen det er for dreng. Han er support. Ja, selvfølgelig, jeg skulle til at sige det. Han overtager altså, det. Altså, hvor mange har du vundet og ligget øverst, Frederik? Lige meget. Nok. Nå, det var sgu da ikke så slemt.
Hvad er det, jeg lægger nu? Det er det, jeg lige er kommet ud af. Wow. Jeg er...